Hej og velkommen tilbage til noget mere FIFA 16 demo her. Jeg tænker, nu har jeg haft lavet et par draft videoer, jeg lavede den ene med kvinderne. Så nu tænker jeg, at vi tager en rigtig kamp, eller nu skal kalde det med nogle mænd. Hvad skal vi finde på? Hvad skal vi finde på? City AG, Barcelona. Ja. Skal vi prøve at tage Barcelona mod Real Madrid? Jeg er bange for Real Madrid. Jeg satte Dortmund, bare for at give mig lidt en chance. Lad os se. Hvad er det, jeg kunne trykke på derfor? Nu skal vi se Barcelona. Ah, man kan vælge tilfældig smart. Ja. Fuck it. Tror jeg. Se, vi har sådan gul, sort, gul. Nå, det var ikke den, jeg ville. Jeg skal lige tjekke, at indstillingen står rigtigt på højsen. Nej, vi skal spille os til friendly. Det skal være nat eller aften. Så det skal sige taktik. Pedro, Adriano, Ronaldo, Rafinha, Roberto, Mariano, Bravo. Har vi nogle spændende spillere hernede? Turan. No Turan til lavt. Jeg tænker, vi bare prøver at tage det, som det er. Ej, holdkort. Fedt. Du må både se kammer og se det holdkort. Det var sådan meget fedt, det har jeg aldrig set før. Det har jeg ikke lagt mærke til tidligere. Nå, fuck it. Let's try and go and see this shizzle. Nej, jeg gider ikke aflinde til dig. Grib den, hvis du kan. Spæd. Så, kom så. Martin Tyler, hold en kæft. Skal lige skrue lidt ned på lyden på, om kan jeg høre? Han er ikke fattet, at han skal holde sin kæft, kan jeg høre. Jeg har selvfølgelig meget tydeligt, at jeg bad dig om at holde din kæft, Martin. Nå, det var ikke det, jeg ville. Det var ikke de indstillinger. Jeg har sgu ikke de rigtige indstillinger. Kommentator havde jeg ikke skruet. Jeg synes, jeg havde skruet meget ned for dig nu. Det kan være, han synes, det er sjovt at være irriterende og ødelægge det for mig for at larme. Nå, lad os prøve igen. Jeg synes pludselig, at fansene blev ekstremt høje lyde. Hvorfor synes jeg pludselig, lyden er blevet så meget højere i spillet? Det er ekstremt irriterende. Ej, vi skal have nogle høje spillere på lydeffekter. Lad os lige skrue det lidt ned også. Det tager altså tilskuerne. Hold jeres kæft. Jeg kan godt have, at vi skal høre, hvad spillerne råber eller laver en lyd, larm, ting. Jeg anser, det er dem, vi kunne høre. Eller bør kunne høre. Suarez. Dammit Suarez, din store lille. Skal vi lige gøre noget her nu? Sådan der. Skal lige tænke, fik jeg så tingene rigtigt? Nej, det gør jeg ikke, kan jeg se. Lad os prøve at se, hvad vi skal gøre nu. For helvede, Messi. Kan du ikke spille ordentligt? Bare 2 millisekunder, altså. Jeg kan godt mærke, at jeg spiller sindssygt dårligt lige nu. Kæft, mand. Hvad sker der, altså? Hvordan kan jeg spille så dårligt lige nu? Det er jo kraftigt, det er historisk det her. Ref? Jamen for helvede, hvad sker der for de afleveringer? Kan jeg bare ikke finde at gøre noget rigtigt lige nu? Åbenbart ikke. Det er da en ekstremt dårlig spil, det her. Ja,
Så, så må du lige vise, at du også kan finde noget løb, selvom vi alle godt ved, du ikke kan. Hold kæft, hvor er det dårligt, det der, mand. Hvad fanden var det? Jamen, for helvede, det er sådan en, selv en hver Silkeborg-spiller kan finde ud af at få på den anden side af banen, altså. No, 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 no. Hold det nu kæft, okay, jeg spiller lidt ordentligt nu. Det er da helt vanvittigt. Jesus Christ. Hvad fanden sker der? Jeg er ikke bare oppe på deres bane nu, mand. Hold det nu kæft, okay, mand. Væk med det lort. Så lad os lige prøve at se, om vi kan bare gøre det lidt bedre den her gang. Hold nu kæft, man. Selvfølgelig kan man også sige, at jeg har også gjort det lidt hårdere for mig selv, hvis man vil sige det. Ved at spille primært med det der ultimate draft team, og så selvfølgelig med kvinderne, som lige er et lidt andet niveau end det her, kan man sige. Trods alt. Jamen for satan da også, man. Kan jeg ikke bare gøre noget rigtigt? Endelig er jeg til nærmestvis bare i nærheden af at få noget, og så skal jeg fucking være pause. De der har haft et skud mål, jeg har haft 0. Fucking lorte kamp egentlig. Der var en spiller, der var super. Det er en fan, jeg ved det ikke. Der var i hvert fald en eller anden deroppe, vi skulle fremad. Det kan være, det var manageren nu, tænker jeg. Taxi! Hold kæft, det er lort at spark krakke. Spark krakke pik. Ja, spark. Rakitic. Så, Neymar, kan du så komme væk herfra? Flyt dig nu for helvede på min wing, din store dealer. Hold kæft, det er dårligt krydset, det der, mand. Giv mig nogle spil, jeg kan bruge, altså for helvede. Godt pres, godt pres. Run, you fat fools! Så skal Messi løbe lidt. Messi. Hvad? Jeg ved godt, det ikke er den mest optimale måde at spille med Barcelona på. Og lave de der krydsbold der. Shit!
Var det ikke bare lidt offside der? Godt. Jeg ved godt, det ikke er den optimale måde at spille på, men ja, det er sådan noget, jeg godt kan lide at gøre. Jeg elsker at spille på den måde. Det er altid godt. Det er sådan noget, jeg kan. Dumbass. Kom nu. Nu er vi ikke blevet med at stå her de næste 10 år, tror jeg. Og så selvfølgelig række til, så kan du godt lave en lang bold. Hvad er det nu galt? Frispark? Hvad? Til mig? Åh, oh. Skal vi være et skarn igen til Messi, bare fordi vi kan? Kan Messi måske score helt herude foran? Eller kan han bare skyde den mile forbi? Han skyder den mile forbi. Alt for langt forbi. Det var også et fuldt bagskud, jeg skulle bare se, om han kunne. Positionen her med et par spillere. Nej, det er forstyr på den. Kom nu. Forstyr på den. Nul, nul. Fucking lortekamp. Jeg har ikke vist noget som helst, den lortekamp her. Kan vi ikke lade sig gå i forlænget spil til? Jo. Åh, fedt. Golden goal, klassisk. Straffe, hvad skal vi vælge? Golden goal, gider ikke, jeg ved, jeg bare Dortmund score lige med det samme. Klassisk overvalg, straf, det kan vi altid tilbage, vi tager klassisk. Vandskabskamp. Så lad os lige løbe lidt heroppe på kanten og hygge os lidt mere. Så lige stoppe op. Løbe lidt forbi det hele. Jeg håber, jeg lige kan få lidt mere power på det lort her. Jeg lige skulle tage og få lavet på udskiftning egentlig. Lad os lige kigge lidt på, hvem der er trætte. Det er ligesom det dårlige hele, tænker jeg. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Altså, det er jo kraftigt, men trætte over det hele. Altså, man bare sætte lidt semi-dårlige spillere ind. Det er selvfølgelig lidt hårdt at kalde dårlige spillere, når man spiller på Barcelona, men ja. Jeg tænker, vi tager med 20 ud også. Sådan der. 3 subs. Så fortsætter vi kampen. Ja, det var lige præcis den vej, du skulle hen. Det var lige præcis det, jeg bad. Hvilket mål! Vi scorede rent faktisk. Hold nu kæft, man. Det er en sjov måde, at Suarez valgte at tage den ind på, synes jeg. Lige sådan en kølig indersøs lige. Yeah. Dejligt køligt. Så skal vi bare lade med at tabe nu. Det er så næste problem. Nu skal vi bare lade med at lave noget dumt, så som at tabe. Første halvleg. Tænker jeg. Må du gøre. Shit. Jeg er næsten nødt til at give dem et mål. Jeg vil ud i straffet, bare fordi jeg kan. Jeg er næsten nødt til. Også kun næsten.
Messi, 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 oh. Messi, oh. Messi, oh. Hey. Hi, Mooney. Damn it. Neymar. Hold nu op med at pive, Neymar, for helvede, din store dille, altså. Hvis du ikke holder op med det pjat der, så skal jeg nok give dig noget hulker over, altså. Det er dybt, Neymar. No, no, no. Skal jeg spille lidt defensivt, eller hvad fanden sker jeg? Jeg synes godt nok, det er utroligt mæssigt, at han kommer så langt tilbage. Fuck it, det gør han åbenbart. Det er åbenbart noget, han godt kan lide at gøre. Ref. Slut, dut, dut. Vi vandt. Vi vandt score Dortmund. Woo! Hold kæft, det var en lorte kamp, mand. Det er lige for engang lyst til at lægge den op, så dårlig var den. Åh, hold nu kæft, mand. Det var en dårlig kamp. Et fucking mål. Det er højdepunkterne. Et mål, det var det eneste, der var. Hold nu kæft, mand, altså. Ah, man kan sige, Dortmund havde kun et skud på mål. Det var fordi, de styrede kampen i starten. Jeg kom så lidt tilbage, jeg fik nogle flere skud på mål og flere skud i alt, men altså. Jeg har udmærket afleveringsprocent, det er jeg sådan så meget glad for. Det var som hvis de har prøvet at spille mig en vej igennem, altså bare jeg passede frem og tilbage til at kunne finde et hul. Og det lykkedes så desværre ikke rigtig så meget, kan man sige. Men ja, det var i hvert fald den, det for den her video, så ja, vi ses næste gang.